Et akkordeon har som regel runde knapper på begge sider, men i sjældne tilfælde kan de have et klaviatur på højre side. Knapperne på højre side er som regel arrangeret kromatisk, selvom de nogle gange er diatoniske. Venstre side eller bassiden kan være sat op på flere forskellige måder. De kan være kromatisk sat op som en spejlvending af højre side, de kan være sat op efter kvintcirklen, og en sjælden gang imellem kan de være sat op som et klaver, men med knapper i stedet. Kvintcirkelversionen og den kromatiske version kan fås med en converter, hvilket vil sige, at de også kan have en akkord hver, ligesom en harmonika. Når man trykker på en knap, åbner en ventil, der lader luften fra bælgen passere imellem to metaltunger, der sidder på en tonestok af træ, som så vil vibrere og producere en tone, alt efter deres størrelse og hvordan de er slebet. Tonestokke i bestemt slags træ er også bestemmende for frembringelsen af lyden. Jo hårdere træet er, jo mindre bølgelængde og jo højere frekvens. Omvendt, hvis træet er blødt, bliver bølgelængden større og frekvensen bliver lavere. Eksempler på hårde træsorter kunne være ask og eg, og et eksempel på en blød træsort kunne være fyr. Den dybeste tone på et akkordeon er et kontra E, og den højeste er et 4-streget A. Det vil sige, at det dækker over 6 oktaver og en ren kvart. Et akkordeon er et ikke-transponerende instrument, hvilket vil sige, at det er stemt i C. Man ændrer tonehøjden ved at trykke på en anden knap, hvilket lader luften passere gennem en anden ventil. Hver ventil har hver sin forskelligt filede metaltunge, som giver en forskellig tonehøjde. Et akkordeons karakteristiske klang kommer af, at lyden dannes ved vibration af metaltunger, resonansen i tonekammeret og udformningen og materialet af diskantdængslet. Den eneste konstruktionsmæssige mulighed for at modificere klangen en lille smule er at pakke registret ind. Man taler om tonekammer eller cassotto. Denne indpakning dæmper hovedsageligt de lysere partialtoner, så klangen bliver mere mørk og toneansatsen bliver mere blød. Man kan også få ændret lyden ved at lave tremolo. Dette betyder, at når man trykker på en knap, åbnes 2 ventiler, hvilket får 2 metaltunger i svingninger. Den ene metaltunge svinger med en lidt højere frekvens end den anden. Dette gør, at lyden får en musette-lyd, en fransk lyd. Man ændrer på metaltungernes frekvens eller tonehøjde ved at slibe dem nede i bunden eller i toppen. Hvis man sliber dem i toppen, bliver tonen lysere, fordi de bliver lettere i toppen og derved kan svinge hurtigere. Hvis man filer dem ned i bunden, bliver de tyndere og mere fleksible, hvilket gør, at de vil svinge med en længere bølgelængde og en lavere frekvens, resulterende i en dybere tone. Længden på metaltungerne er også vigtig for tonehøjden. Jo længere metaltunge, jo længere bølgelængde. Men dette kan man dog ikke ændre på, når man stemmer instrumentet, men kun når stemmerne bliver produceret. Den måde, man ændrer lydstyrken på, det er, at man trykker bælgen hårdere sammen eller trækker den hårdere ud. Dette puster mere luft imellem metaltungerne på mindre tid, hvilket øger amplituden.